Hej, vi introducerer nu en smart nyhed fra JumpsPower, nemlig en kraftig stavlygte, som har en lysstyrke på op til 1000 lumen. Den har yderligere to funktioner, som gør den helt unik. Den har en powerbank, og der har den en kapacitet på 5100 mAh. Det svarer til, at du kan lade en smartphone op to gange. Plus den har en udgang, hvor du kan tilslutte startkabler, som gør, at du kan bruge den til at starte både benzin- og dieselbiler op til 2,0 liters motorer. Startkablerne her er intelligente, således at der er en termosikker indbygget, der gør, at hvis enheden bliver for varm, så lukker de selv ned og åbner op, når det er trygt at bruge enheden igen. I pakningen følger der også ladekabler med og en adapter til bilen. Det hele leveres i en praktisk kuffert, hvor du så kan have alle tingene samlet og liggende i bilen klar til brug.